Karl? Lang tid siden. Meget længe siden. Ja, det er noget lort. Skulle man have set, der kom? Set, hvad kom? Kunne du ikke lige tage at præsentere sådan helt formelt? Nå, ja. Det er Rose, afdeling Q. Det er Henrik Bak. Rose Knudsen? Politidirektør Henrik Bak, ja. Vi er uddannet sammen, så... Så vi plejer at kalde ham for fisse, Karl.